Vi er nu kommet til en ting, som er meget karakteristisk for natlige oplevelser, og derfor også kommer over og bliver karakteristisk ved drømme. Symbolik. Det er en af de ting, der ofte fremhæves, fordi at det er de elementer i drømmelivet, som gør os betydningsfulde. Og man hævder, at det vil være vigtigt for os at forstå symbolikken, fordi der kan ligge nogle meddelelser, som har betydning der. Du skal hele tiden regne med, selvom jeg sparker den ene stol væk efter den anden. Det betyder ikke, at alle stole bliver sparket væk. Der er mulighed for, at drømme kan være betydningsfulde. Det vil jeg aldrig drømme om at nægte. Men vi skal bare have proportioner på det. Vi skal have forholdet mellem det ene og det andet. Ikke? Så det håber I forstår. Jeg vil ikke nægte, at der kan være drømme, som er ekstremt betydningsfulde, og som det er vigtigt, at vi forstår og fortolker. Slet ikke. Selvfølgelig er der det. Men jeg skal bare opstille de mange kriterier, så I selv kan vurdere, hvordan der vil ledes. Ikke? Og der er for eksempel det element, der hedder symbolik, som ofte tages som det klareste udtryk for, at der er en dyb betydning af drømmene, og hvor man derfor står på hovedet for at fortolke dem. Hvordan ser man på det esoterisk? Hvordan kan man se på det? Jo, der er et problem, og det problem består i, at astralplanet er firedimensionelt. Har 4 rumdimensioner. Det har hjernen ikke. Hjernen har kun 3 rumdimensioner. Vi skal lige se et citat fra en af de hæderkronede teosofiske pionerer. Vi bliver ved at kalde dem pionerer, selvom de døde for mange år siden. Gamle Charles Webster. Ikke ham, der har lavet den amerikanske ordbog, hvis I tror det. Hvis man for eksempel ser på en glasterning på astralplanet, er alle sider lige store, sådan som de i virkeligheden er. Mens vi på det fysiske plan ser den fjerne side i perspektiv. Det vil sige, at den ser ud til at være mindre end den nærmeste side, hvilket er en illusion. Men sådan ser den ud. Det er noget, vi ikke tænker over. Der er perspektiv, ikke? Og det gør den mindre, men den er jo lige så stor som den anden, hvis vi kigger ind på den fra siden. Ikke? Det er denne egenskab ved det astralsyn, der har fået nogle forfattere til at beskrive det syn som i den 4. dimension en tankevækkende og udtryksfuld betegnelse. Det var det første citat, jeg fandt, men jeg synes ikke, det var godt nok, så derfor fandt jeg et, som er bedre hernede. Når man studerer billedlige fremstillinger af tankeformer, er det vigtigt at være opmærksom på, at tankeformer er 4-dimensionale ting. Værsgo, der kommer det. Det er derfor helt umuligt at beskrive dem korrekt med ord, som relaterer til vores almindelige 3-dimensionale oplevelser. Der kom den. Det var den, vi skulle bruge. Det er mennesker, der ved, hvad de taler om, for deres bevidsthedsevne var af en sådan omfang, så vi næsten ikke rigtig finder noget lignende i dag. De var efter behag bevidste i den astrale, mentale og højere mentale, og nogle gange også buddhiske verden. Så de taler af erfaring, når de siger ting og den. Derfor kan man godt bruge citater af letbitter en gang imellem. Hvilke konsekvenser har det for det, vi siger her? Jo, vi oplever noget i den 4-dimensionale, astrale, rumlige virkelighed, som virker meget normalt der. En del af det gør stort indtryk på os, og vi trækker en lille fli af det over i hjernebevidstheden i det, der hedder en drøm, når vi vågner om morgenen, og pludselig så skal vi operere med en 4-dimensionel virkelighed i en 3-dimensionel hjerne. Det kan man ikke. Det er umuligt. Så hvad gør hjernen? Den sætter substitutter ind i stedet for symboler, som skal gøre det muligt at håndtere den 4-dimensionelle virkelighed, sådan så vi alligevel kan få dem overført til en 3-dimensionel virkelighed. Symbolerne har ingen betydning som symboler. Det er ikke symboler på noget i vores liv, eller der vil ske, eller er sket, eller noget. Det er kun en sproglig, kommunikativ måde at overføre ting, der ellers er usammenlignelige, inkommensurable med den fysiske hjernebevidsthed til den 3-dimensionelle hjernebevidsthed. Forstår I betydningen af det? Forstår I, hvor omfattende det her egentlig er? For det gælder alle astrale oplevelser, er altid 4-dimensionale, og hjernen kan aldrig forstå dem, og vil derfor i mange tilfælde selv indskyde et helt symbolsprog, der altså ikke har nogen symbolsk betydning, men tjener det formål at være. Det kan sige, det er et oversætterprogram. Hvis I forestiller jer på en computer, læser nogle engelske tekster ind, og så kører I igennem et oversætterprogram, og så kommer det ud på dansk. Og det rummer så en masse omsætninger, som sker helt automatisk, uden man tænker over det. Og vi har ikke nogen klar fornemmelse af, hvad det er, der er blevet oversat til hvad eller videre. Vi får kun det færdige resultat, nemlig det dansk, for vi kan ikke læse engelsk. Så vi har kun det færdige resultat. Vi har kun det resultat, hjernen har fået ud af det, når den har sat sin symbolik og ind i forhold til den 4-dimensionale virkelighed på astralplanet. Så vi ved ikke, hvad der er sket, og vi ved ikke, hvad der ligger bag.
Og mange af de ting vil stadigvæk være en smule gådefulde, fordi der er grænser for, hvad man kan gøre. Og resultatet er, at vi siger, at det var en meget speciel drøm, meget, meget symbolsk, og det skal jeg finde ud af osv. Ja, det er muligt. Det handler bare om, at jeg var ude og købe kaffe på Australplanet og kom hjem igen. Jeg ved ikke, om du synes, det er særligt specielt. Der er bare det ved det. Det er altså firedimensionalt, så det skal omsættes, og derfor bliver det gådefuldt. Ikke? Det er en af de aller vigtigste betingelser, der er for at forstå, hvordan man håndterer astrale oplevelser. Det er, at det der problem er der ingen løsning på. Man kan ikke gøre det. Der er også en anden mulighed for, at der kommer symbolik ind, nemlig at de omgivelser, de situationer og begivenheder, man er involveret i på astralplanet, er så anderledes, især når man kommer op i sommerlandet, at der ikke er noget i den fysiske verden, som minder om det. Og der har vi igen den situation med blinde mennesker, de kan kun se de ting, de har rørt ved, når de pludselig bliver seende. Vi kan ikke pludselig opfatte ting, som ikke eksisterer, eller som er uden for vores rækkevidde. Vi kan ikke bare håndtere ting, som er uselige, ikke usynlige, men uselige normalt, og derfor sætter vi substitutter ind i stedet for. Det er også en mulighed for, at der indføres symboler, fordi vi står over for en virkelighed, som ikke eksisterer fysisk, og vi derfor på en eller anden måde skal fylde nogle huller og få det ind og forklare det. Det er en anden meget vigtig grund til, at der kommer symbolik i drømme, og det viser, at symbolikken i sig selv normalt ikke har nogen speciel betydning, og ikke refererer i mange tilfælde slet ikke refererer til os specielt af vores liv især, men har en kommunikativ funktion, som gør, at hjernen alligevel kan operere med nogle få begreber, som bliver trukket over og som bliver fortolket på den måde. En anden ting med symboler er, at de er meget subjektive, og man ofte kan være meget forskelligt værdiladet fra menneske til menneske. For eksempel en stille skovsø kan være noget af det mest vidunderlige og fredfyldte for nogle mennesker, og det kan være en skrækindjagende oplevelse for andre mennesker, som er druknet i sådan en gang. Så når der kommer et billede af en skovsø ind, hvad betyder den så? Ja, det kan være svært at sige. Det kommer an på, hvordan vi ser på en skovsø, ikke? I virkeligheden er den symbol på noget helt tredje for den astrale verden. Men det er bare det for at vise, at symbolik er ekstremt subjektiv og er afhængig også af vores strålerbygning og mange andre ting, og meget vanskeligt at fortolke. Så ikke engang os selv vil det være nemt for, men det vil være helt umuligt for en anden drømmetyder, fordi vedkommende kan ikke forstå, hvilken ladning der ligger i symbolet. Og derfor er det ikke meget værd at have store symbolbøger, hvor tænksomme mennesker har skrevet alle mulige færdige koncepter ned, og det betyder det, det betyder det. Det ser jo fuldstændig bort fra alt det, jeg har snakket om her. Det er jo mennesker, som ikke har nogen anelse om, og sådan forholder det sig i virkeligheden. Så jeg vil nok sige, hvis I går ind i drømmetydning, og så samtidig kører sådan et symbol på, så er der altså mange muligheder for, at I kan neje jer selv på forskellige områder, for det, sådan nogle bøger indeholder slet ikke bare en glimt til den lille sandhed, der kommer ind her. Der kan selvfølgelig være symbolik. Stadigvæk er vi tilbage ved det samme. Jeg vil ikke nægte, at der er symbolik. Jeg vil heller ikke nægte, at den er betydningsfuld, eller at den skal fortolkes. Det er så overladt til jer selv at fortolke den, fordi det er meget subjektivt, og det er jer, der afgør, om den stille skovsø er farlig, eller om den er glad og lykkelig. Det må I selv finde ud af. Og endelig er der også arketypiske former. Planetlogos opererer jo med nogle bestemte former, som virker igennem forskellige rodracer. Der er 7 for hver rodrace, hvis I kan huske jeres børnelærdom. For hver fysisk rodrace, dem er der 3 af, lemurisk, atlantisk, indoeuropæisk, så der er 21 symboler der, så er der 14 på vej for det nye, det har vi været inde på. Disse arketypiske mønstre er noget, der præger sig ind i alt formliv og al oplevelse af formliv, og de kan også opleves halvt eller helt eller kvart eller tiendedel på den astrale verden, og så blande sig i de andre symboler. Så der er endnu en kilde til nogle symboler, der ikke har spor med os at gøre, men som har noget at gøre med hele planetlogos evolution på det pågældende plan at gøre. Og det kan så blande sig i en syndig forvirring med den fredelige skovsø, som i virkeligheden er hundefarlig og mange andre ting. Så spørgsmålet er, hvordan vi finder vej i den jungle, når det kommer til stykket. Hvilken betydning har det for os, at drømme er symbolske, når vi samtidig ved, at det er en af de bedste måder at skjule sandheden på, det er gennem symboler. Så det er et problem, når man står over for drømmetydning, som lægger sig til alle de andre problemer, vi har været inde på. Og kommer der et nyt problem, som er anderledes igen, nemlig hukommelsen ved indslumringen og hukommelsen ved, når man vågner op. I det øjeblik, vi kommer over på astralplanet, så vil det være muligt for os, i modsætning til, når det går den anden vej. Når vi vågner op om morgenen, så kan vi ikke huske, hvad vi har lavet, andet end den lille sekvens, der muligvis er en drøm. Det er det der med at klippe et billede ud af en hel film. Men den anden vej vil det være muligt på astralplanet at vide nogenlunde, hvad der er sket om dagen. Der har vi det overblik, der gør. Men det spiller ikke nogen betydning. For vi kommer ind i en verden, som er fuld af erindringer, som knytter sig til den indre verden, og som ikke findes i den fysiske verden. Nu refererer vi til vores model af hukommelsen, som vi havde sidste gang. Og der fortæller jeg, at hukommelsen er
konkrete steder i de alle tre legemer, hvor ting oplagres, og så bliver det efterhånden destilleret ind i de permanente atomer, og derfor går også en destillation, og til sidst så bliver det sendt ud fra atomerne, ud af de arkaiske optegnelser, der var det med DV'erne og alt det der. Det gider vi ikke gå ind i. Men det, der er det vigtigste, er at forstå, at det vi i den fysiske verden relaterer til som erindringer, er de ting, vi har oplevet i den fysiske verden med vores sanser. Dem har vi et erindringsspor af i den fysiske hjerne, og kan derfor huske meget let. Men ting, vi kun har oplevet på astralplanet, kommer aldrig ned i hjernen. De er der simpelthen ikke. Og ting, vi kun har oplevet på mentalplanet, er kun på mentalplanet. Og ting, som er kun astromentale, findes kun der, men aldrig i hjernen, for der er ikke noget spor af dem. Det er ikke en sansoplevelse. Det er en ting, vi har oplevet. Husk på, hvor mange timer vi er der. Vi er der 8 timer hver eneste dag, og småbørn er der jo meget længere, ikke? Så tænk på, hvor mange timer vi er i de indre dimensioner, mens vi er fysisk inkarneret. Tænk på det kæmpemæssige lager af erindringer, som er bygget op derinde, og som aldrig nogensinde har været i kontakt med den fysiske verden. Så det betyder, at i det øjeblik, vi falder i søvn, så kommer vi ind i en bevidsthedskontinuitet, som er nattens kontinuitet. Og i det øjeblik, vi vågner op om morgenen, så kommer vi ind i en bevidsthedskontinuitet, som er dagens kontinuitet, og som rummer fysiske erindringer. Forstår I det? Det er 2 forskellige mennesker i 2 forskellige verdener. Så vi færdes hjemmevand, lige så snart vi kommer op om natten, så færdes vi hjemmevand i en verden, som er radikalt anderledes end den fysiske verden, fordi den som baggrundstæppe har erindringer og oplevelser, som kun i meget begrænset omfang er fysiske, som først og fremmest er astrale, som overhovedet ikke eksisterer i den fysiske verden. Omvendt, når vi vågner op, så kommer den ind på et baggrundstæppe af erindringer, og I ved, hvor mange det er, ikke? Som først og fremmest er fysisk, som også findes i en afspejling på astral- og mentalplanet, men som især er fysiske, og derfor er baggrundstæppet for det fysiske bevidsthed. Det er så den verden, vi vågner op i. Så vi skifter virkelig meget mere radikal verden, når vi falder i søvn, og når vi vågner op, end man skulle tro, for det er 2 forskellige erindringsbaggrunde, og det er en af de aller vigtigste ting, det jeg siger her, fordi det viser, at det er meget, meget svært at drage paralleller imellem de 2 verdener. Forstår I helt, hvad jeg siger her? Det gør I, ikke? I ser sådan noget. Det giver svaret på et vældig godt spørgsmål, min ældste søn Anders stillede for mange år siden, for han er en tænksom fyr, hvis I kender ham. Så han er gået og spekuleret, så siger han, hvordan kan det være, at virkelig forhærdede videnskabelige materialister, der virkelig er tunge og dansmir, der er kun én verden, og det er sanserne og måles og vejes og så videre. I kender dem godt, ikke? Det er dem, der former vores verdensbillede. De styrer skoleundervisning og hvad der ellers er, og præger vores små børn med den der opfattelse. Lille propaganda undervejs. Så siger Anders, hvordan kan det være, når de hver eneste nat er over i en dimension, som modbeviser deres materialisme? Hvordan kan det være, at det overhovedet ikke påvirker det? Hver eneste nat, når sådan en rigtig klipper, der en materialist kommer hjem fra søvn, så har han været over i en 4-dimensionel astral verden, og har fløjet rundt over i Kuala Lumpur, eller hvor han nu har været, så har modbevist alle sine egne forestillinger om materialisme. Han ved, at der er noget efter søvnen og døden og mange andre ting, og alligevel kommer han ned, og så er han fuldstændig lige så forhærdet en materialist, når han vågner op igen. Kan I se, det er et godt spørgsmål, ikke? Og svaret har jeg lige givet jer. Det er fordi, han vågner op i en fysisk verden med en anden erindringsbaggrund og kommer ind i en vanetænkning, som knytter dag til dag, men ikke til natten. Og når han kommer over om natten, så kommer han ind i en vanetænkning, der knytter nat til nat, men ikke til dagen. Selvom det teoretisk set ville være muligt at huske dagen, så fortoner den sig, fordi det hele det der erindringstæppe, som er den baggrund, og tænk på, hvad det betyder, når I har jeres vågenbevidsthed. Jeres egne erindringer danner jo det mest massive bagtæppe for jeres bevidsthed, der er, og det er der associationerne kommer ind. Især en ting, det minder man det der, det minder man det der, jeg skal huske, og har jeg nu husket, og så videre. Hele den almindelige småneurotiske dagsbevidsthed, vi har, som kører derinde, det kører på, hvor det fysiske erindringstæppe, som alt sammen hører hjemme hernede, og kun hernede, og som har 3 dimensioner, og som kan måles og vejes, og som fører til en overbevist materialisme, hvis man ikke tænker sig om. Og nøjagtigt det samme tilfælde inde på astralplanen, og de 2 kender ikke hinanden. Det er 2 forskellige mennesker, det er 2 forskellige baggrunde, der ligger derinde. Og det er grunden til, at materialismen ikke bliver overbevist af sin egen nattesøvn. Det er simpelthen en anden mand, der er derinde, og så kommer ned igen. Sådan er det, men det er et godt spørgsmål, ikke? Men det er sagen, og det fortæller noget om, nu snakker vi om muligheden for at fortolke drømmen, det fortæller noget om forskelligheden, det fortæller noget om, at den der gådefulde fysiske person med 3 dimensioner og en fysisk baggrund i erindring, skal pludselig håndtere en 4-dimensionel bevidsthedsenhed, hvor alting er noget ydre osv., skal pludselig få et lille klip ned, og så skal han fortolke det korrekt. Korrekt i forhold til hvad? Hvad er korrekt? I de fleste tilfælde er der ikke noget, der hedder rigtigt eller for korrekt, fordi det er simpelthen bare noget, man har gjort. Jeg er på astralplaner, og jeg besøger Genesrets Sø,
Og der ser jeg en mand, der står og slår smut med en astralsten. Det drømmer jeg om næste dag. Hvad er en korrekt fortolkning? Hvad mener man med korrekt? Hvad er rigtigt? Der er kun én ting, der er rigtigt, det er, at jeg var ved Genesarets sø i nat og slog en mand, der smut med en astralsten. Ikke? Der er ikke noget, der er rigtigt eller forkert. Der er ingen symbolik, det har ingen betydning. Det er ikke noget, der påvirker mig. Det er ikke fordi, at så skal jeg gå i kirke næste dag for Genesarets sø og Jesus osv. Og ligesom ham, der sad og fiskede ved Genesarets sø. Kender I ham? Sad og fiskede, og så pludselig kom der en skikkelse forbi ude på vandet. Så siger ham, der sidder og fisker: jeg er ligeglad med, hvem din far er. Kan du ikke lade være med at gå på vandet her, hvor jeg står og fisker? Det er en helt forskellig. Så det jeg er ude på at få fat i helt klart i jeres øjne, det er, at der er ikke noget, der hedder en rigtig fortolkning af den drøm. Det er bare en beskrivelse af en fuldstændig almindelig hændelse, som foregår om natten. Og natten er fuld af fuldkommen almindelige hændelser for os alle sammen. Og en lille erindring, en lille stump erindring, som bliver vredet 10 gange rundt om sig selv, på grund af alle de uhyrlige problemer, der er ved at overføre den til hjernebevidstheden, kommer så ud, og der er ikke noget, der hedder rigtig eller forkert fortolkning, for det er simpelthen bare et spørgsmål om at købe gulerødder og grønthandler og intet andet. Der er ikke nogen tung beslutning om det eller noget som helst. Forstår I det? Så I kan godt se, hvor langt vi er ude, når vi fortolker drømmene, og hvor meget der skal til, for at man for det første synes, at den der drøm skal fortolkes. Det kan fx være, at den samme drøm gentager sig 3 nætter i træk. Hvis det er tilfældet, så vil jeg være opmærksom, hvis jeg var jeg. Men så kommer så det næste skridt. Hvad indeholder den, og hvordan kan jeg være sikker på, at jeg i den her jungle af forvanskninger, som lige nu har været igennem, kan gå ind og få noget, der bare minder om en rigtig fortolkning af den. For der taler om en rigtig eller en forkert fortolkning, fordi symbolikken henviser til noget, som påvirker vores liv. Ikke? Så det er helt sikkert, det kan være der, ikke? Men det bliver stadigvæk et problem. Men på den måde kan man sige, at drømmen, der skal og må fortolkes, og som er vigtige, vi fortolker, de skal nok gøre opmærksom på sig selv på en eller anden mærkelig måde. Og det er meget, meget sjældent, vi drømmer nok til den samme drømme 3 dage i træk. Det betyder, at vi ikke har standarddrømme. I kender alle sammen bestemte drømme, I har med passende mellemrum, gør I ikke? Så det er der ikke noget forkert i. Det er fordi, vi har det samme bevidsthedsliv, det kommer rundt en gang imellem. Det er også tit, vi tænker på det samme, ikke? Særligt hvis vi er sur på nogen, så tænker vi temmelig meget og temmelig mange gange på det samme. Jeg håber ikke, at jeg er det eneste menneske herinde. Næste skridt. I vågentilstanden har vi let ved at skelne mellem forskellige scener. Vi har meget let ved at skelne mellem det, vi oplever, når vi er vågne, og så for eksempel en film, vi ser, eller et billede, vi bygger, fordi vi sidder og læser en bog eller noget andet. Den samme situation er i høj grad også gældende på astralplanet. Der har vi også den evne til at skelne. Men problemet er, at på astralplanet er der så mange muligheder for, at billederne bliver bygget ind i hinanden, og hvis så en lille del af det overføres til en drøm, så har vi et problem med at skelne. Fordi så har vi ikke de kriterier, der gjorde, at vi kunne skelne. Vi kan meget vel skelne mellem en film og det fysiske liv, når vi sidder og ser en film, og vi kan ovenkøbe godt os, hvis det er en rigtig uhyggelig film, fordi vi glæder os over at være i live. Det ved jeg ikke, hvis jeg ser på udbuddet i videoforretninger, så vil jeg se, hvor mange volds og hærgende og rædselslagende film, der egentlig er sådan et sted. Hvorfor det? Fordi det er nydelse at sidde hyggeligt i sin stol og drikke kaffe, og så se alle de der ulykker. Godt, det gør mig. Det skal man en god nydelse. Det er derfor, at vi elsker at forestille os de ting, men vi vil meget nødt være involveret i det, hvis det virkelig skulle være. Så det er ikke noget problem, men deroppe vi kommer ind på astralplanen, og de der billeder blander sig med hinanden og har de samme muligheder og mange flere muligheder, så skal I huske, at ud af det bliver der taget 3-4 billeder og ført over hjernebevidstheden næste dag, og så spørger jeg bare, hvad var det så? Var det en virkelig ting? Var det en film, eller var det little bit of both, eller var der nogle associationer med? Eller hvordan skal vi nu se på det? Så i det øjeblik, det bliver til en drøm, så får vi et problem, som er meget stort, kan man sige. For eksempel, vi drømmer en drøm, hvor et menneske dør. Bums. Det kan være betydningsfuldt, for det kan være et varsel om, at nogen dør. Det kan være et varsel om, at et af vores børn dør. Det kan dårligt være værre, vel? Det kan også være et varsel om, at vi selv dør. Det er heller ikke særlig rart, vel? Men det kan også være, at det slet ikke har noget med død at gøre. Det kan være en gammel vane ved at være forbi. Hvis vi som esoterikere arbejder med karakterbrist, og vi er faktisk ved at få skovlen under en bestemt ting. Den der trækning der, som vi har kæmpet med de sidste 10 år, den er ved at forsvinde. Det bliver symboliseret om natten i en drøm ved, at nogen dør. Den del af personligheden dør. Og vi vågner op og har drømt om, at en menneske er død. Hvad er det? Er det en vane, der er ved at dø? Er det naboens hund, der er ved at dø? Er det os selv, der er ved at dø? Er det konen, der er ved at dø? Eller er det bare noget, vi har fundet på og har hygget os over, det ikke er os selv?
Det er et fremmed menneske, der dør, fordi de elsker ikke at være den, der dør. Hvordan skal vi afgøre det? Svært, ikke? Så kommer der en næste ting. I vores indre verden om natten, så fokuserer vi på begivenhederne på en helt anden måde, end vi gør i den fysiske verden. Hvis vi i den fysiske verden sidder og kører bil sammen med et menneske, undskyld, men ja, det gør noget at sidde så tæt på, vel? I den fysiske verden sidder og kører bil sammen med et menneske, så vil vi vide, hvad det menneske er, og kunne kommunikere med det og også se det. Men samtidig er vi klar over bilen, forsædet, askebæret og vinduerne, og det der uden for vinduerne, og farten og vejstriberne og alting. Vi har en kæmpe verden, hvor vi sidder derinde og kommunikerer. Hvis det sker i søvntilstanden om natten, altså en natlig oplevelse på astralplanet, så forsvinder alt andet end lige præcis den, der sidder ved siden af. Vi har en bevidsthed om, at vi kører, men vi er ikke klart bevidste om bilen eller forsædet, men vi er meget klart bevidste om den ved siden af. Og der er kun det menneske der. Vi ved godt, at vi kører bil, men der er slet ikke noget, der hedder vinduer, og der er slet ikke noget, der er uden for vinduerne eller noget. Så der er ikke noget, der flyver forbi. Så vi kan ikke relatere scenen til noget som helst. Vi kan ikke placere den. Vi kan ikke få den ind i en sammenhæng. Den er fuldstændig løs, og den kan når som helst skifte, fordi der kommer en association ind i det hele. Så det gør, at det er sådan fuldstændig kaleidoskopisk, hvad der dukker op. Vi bryster rører en lille smule, og så har vi et helt andet perspektiv, når det kommer til stykket. Og det er en af de mange ting, der gør det svært at få drømme over i den fysiske hjernebevidsthed. Så er der mange situationer om natten, hvor vi møder andre mennesker. Vi har jo det, der hedder drømmejeg, det vil sige, at vi er os selv. Selvom vi meget sjældent er opmærksomme på os selv, som vi ser ud og som vi er. Men vi har jeg-fornemmelsen. Vi ser tingene ud fra os selv, hvis vi forstår, hvad jeg mener. Det er det, hunden ikke kan, ikke? Men så møder vi meget ofte andre mennesker. Og så vil vi sige, jamen jeg drømte om dig i nat, eller jeg drømte om dig i nat, eller dig. Og så kunne fortælle, hvad det handler om. Men så spørgsmålet er, de der andre mennesker, hvad er så dem? Nu kan I se, hvor mange muligheder der er, ikke? For i første omgang, det mest sandsynlige er, at det er mine egne billeder af de mennesker, jeg har projiceret ind, og der er en eller anden grund til, at vi har gjort det på en eller anden mærkelig måde. Men det er også muligt. Det er også muligt, at de mennesker tilfældigvis, eller nogle af dem vitterligt er til stede, mens nogle andre er nogle billeder, jeg har lavet. Og endelig kan det være nogle andre billeder, andre menneskers billeder af sig selv, som jeg oplever, fordi de er projiceret ind i situationen, hvor jeg også er til stede. Så der er at møde andre mennesker om natten rummer næsten alle eksisterende muligheder for, at en, flere eller dem alle sammen ikke er virkelige, eller andet end en tankeform, eller nogen er virkelige, andre er tankeformer osv. Så det er, at man vågner næste morgen. Har vi så været sammen med de mennesker? Er det en betydningsfuld begivenhed, fordi vi aftalte et eller andet, eller er det alt sammen fuldstændig, smuldrer det fuldstændig, fordi vi aldrig nogensinde kan afgøre, hvad det er. Det er de muligheder, der er ved det, man kommer. Og så kommer vi endelig til det, der hedder klardrømme. I kender alle sammen klardrømme, I ved udmærket, hvad der menes med det, ikke? Klardrømme er drømme, hvor vi delvis er vågne og oplever ting på en meget klar måde, fordi vi med vores hjernebevidsthed faktisk kan iagttage, at vi drømmer, og vi kan styre dem. Det er noget af det dejligste, der findes. Hvis I ikke kender dem, så kunne I prøve at få nogen. Det er virkelig dejligt, fordi vi kan gå ind og styre dem, så vi kan virkelig gå ind og dirigere os selv hen et sted, hvor vi gerne vil hen, og hvor vi ikke lige præcis er, når vi drømmer. Så det er en situation, hvor vi har et ben i begge lejre, og delvis kan se det ene, eller vi er i hvert fald bevidste om, at vi drømmer. Og det kan være, vi kan for eksempel drømme om ting, vi gerne vil se eller opleve. Vi kan gå tilbage i tiden, eller vi kan også drømme om noget rigtig, rigtig dejligt sansemæssigt, som vi gerne vil opleve, og så begynder vi at styre det på den måde. Det er altså noget, hvor selv den bedste dagdrøm slet ikke kan være med, fordi det er så virkeligt. Når først vi sætter det i gang, så flyder vi med ind i drømmen og så videre. Og mange gange kan det blive utrolig klart, og det kan også være utrolig meningsfyldt, så når vi vågner om morgenen efter sådan en drøm, vågner helt op, så har vi en erindring af, at vi har sagt til os selv i halv drømme, halv vågentilstand, vi har sagt, det her er så spændende, der rummer en erkendelse af det, så det skal jeg skrive ned, når jeg vågner op. Det er virkelig spændende. Det kender I hvert fald alle sammen, og jeg har et eller andet, vi siger, det der skal jeg huske, det er altså, det er visdom for burhøns, det her, ikke? Så det skal jeg skrive ned, når vi vågner op. Og så vågner vi op, og bløren, og så er det ligesom at tage et puslespil og vende det rundt. Så ligger alle pladserne dernede. Det er fuldstændig ligesom et puslespil, der før var samlet, ikke? Det ligger bare som en bunke brikker. Hvor bliver den af? Smuldrer fuldstændig. Hvorfor? 4 dimensioner bliver omsat til 3 dimensioner. Det, der gav mening før, er helt meningsløst, men problemet er, at det var en klardrøm. Så vi er så tæt på hjernebevidstheden, og når vi vågner op, så går vi glip af oversætterprogrammet.
Den der symbolik, der normalt sørger for, at det får en eller anden mening, det forsvinder, og vi står pludselig over for den skinbarlige virkelighed, der siger, at firedimensionel astral bevidsthed er utænkelig at opleve, som den er i den fysiske verden, hvor gerne vi end ville. Vi husker bare, at vi synes, det var vældig klogt, og det var vældig spændende, men vi har ikke nogen mulighed for at skrive det ned, for det bliver fuldstændig absurd, når vi forsøger at skrive det ned. Det er jeg sikker på, at I alle sammen kender. Og der kan I forstå, hvor meget hjernen egentlig gør med sit oversætterprogram, når vi ikke har klardrømme, fordi der kommer vi mere fra en fuldstændig søvntilstand til en fuldstændig vågentilstand. Med klardrømmen, der har vi allerede det ene ben inde i hjernen. Og derfor når vi ikke at sætte det der oversætterprogram i gang. Det forstår jeg også, ikke? Vi forstår problemet, at vi er så vågne, så vi går direkte over og skal pludselig håndtere en astral firedimensionel virkelighed. Det kan vi slet ikke, så smuldrer det. Det vil jeg alle sammen kunne huske, og der vil jeg kunne se, at det meste af det, jeg har sagt i dag om drømme, det er faktisk rigtigt. Det er ikke noget, jeg har fundet på. Det er nogenlunde rigtigt. Vi kan også opleve tidligere inkarnationer. Det er meget lettere at gøre på astralplanen, end det er i den fysiske plan. På det fysiske plan, der skal vi ligesom pille lidt ved vores fysisk permanente atom, og det er ikke klogt at forsøge på det. Det er heller ikke klogt at lade regressionsterapeuter gøre det. Lad være med at gøre det, fordi de har en eller anden grund en evne til at gøre det, og det har de oplevet rent erfaringsmæssigt, men de har ingen anelse om, hvad de gør, så lad være med at gå ind og huske inkarnationer, fordi det er spændende. En advarsel en gang for alle. Men på astralplanen er det en lille smule nemmere på grund af det der astrale lys, som er en afspejling af de akasiske optegnelser, og vores egne liv og vores egen fortid er jo indspillet på det store videobånd med en frekvens, som er forbundet med os. Så der er en naturlig affinitet imellem os og den del af akasha-kronikken, som vi selv er en del af. Så man kan sige, at det er en afspejling, der reflekteres ned på planet, på underplanerne fra de akasiske optegnelser, kan vi ligesom stille ind på og nogle gange få fat i noget, hvor vi selv er med. Og hvor jeg virkelig selv været inde og hente det gennem en manipulation af vores astrale permanente atom, så vi er vores indgang til den astrale del af de akasiske optegnelser. Så kommer vi så ind, og så oplever vi noget, som vitterligt er en meget klar gengivelse af en tidligere inkarnation, som vi selv oplevede den. Og den bliver så trukket over i en drøm. Og så har vi så nogle problemer, når vi kommer over med den her drøm, fordi for det første er det jo en anden person. Så er det nu også det der? Eller er det bare en scene, vi har oplevet? Vi kan se fuldstændig anderledes ud, selvom det er sjældent, vi er opmærksom på, hvordan vi ser ud. Vi kan have et andet køn. Vi kan fx være en kvinde, hvis vi er en mand og omvendt osv. Så hvordan har vi nogen mulighed for næste morgen at sige, det var nok en anden inkarnation? Hvorfor det? Vi har oplevet hundredvis af andre ting, som bare andre situationer. Jamen det var fra gamle dage, jeg var so what, ikke? Vi oplever jo mange ting fra gamle dage, måske også science fiction scener osv. Mange ting kan være erindringer af tidligere inkarnationer. Vi skal være opmærksom på det, når vi bliver disciple. For i mange tilfælde foregår der noget i vores underbevidsthed, som langsomt kører de her ting frem og kører dem i stilling. For vi skal huske på, som disciple nærmer vi os det endelige afgørende punkt, der hedder fjerde indvielse, hvor vi vinker farvel til hele stofaspektet. Det er det, der er så afgørende ved fjerde indvielse. Vi har ikke længere nogen tilknytning til stof. Vores kausallem brænder op, og vores 3 lavere permanente enheder bliver sprængt til stumper og stykker, så vi kan ikke længere inkarnere. Så vi har ikke nogen ubetalte regninger liggende i forhold til stofaspektet. At der vores erindringer og vores underbevidsthed og tidligere inkarnationer alt sammen relaterer til stofaspektet, fordi det er inkarnationer, hvor vi har været i stof. Forstår I, hvad jeg siger her? Så vil der komme et tidspunkt, hvor hele pivemøjet skal og må op og frem, og på en eller anden måde absorberes, integreres og trækkes ind i den essentielle bevidsthed, som i sidste instans trækker sig ind på det buddhiske plan og siger, det var det med at være menneske, nu er jeg færdig med det. For ved fjerde indvielse, der ophører menneskestatet, der har vi et åndeligt væsen, som så tager 5. og 6. og så videre indvielse. Men ved fjerde indvielse sker det, fordi båndet til stoffets verden brydes op, og sjælen, kausallemmet, brænder op ved den lejlighed. Alt det der, som vi kender fra vores børnelærdom. Så jeg kan godt se, når vi snakker om underbevidste oplevelser og tidligere inkarnationer, hvilken betydning det får for discipler på indvielsesvejen, fordi vi ved, at den der store klump af alle ting, hvor der er mange ufordrejede ting, mange fortrængte ting og mange fordrejede ting, mange ting, der har givet rod til forskellige komplekser og problemer og forstyrrelser i vores personlige liv. Der er ikke noget af det, som får lov til at ligge uløst. Alt, hvad der danner knude og spænding, skal på et eller andet tidspunkt forløses på en eller anden måde. Det betyder ikke, at vi skal tygge os igennem det i detaljer og forstå hver eneste detalje, men der skal kastes en eller anden form for lys på det, som opløser spændingen. For vi kan ikke forlade det fysiske plan eller noget andet plan med store regninger, der er ubetalt. Vi kan ikke tillade os over for naturens husholdning og efterlade spændinger, som andre mennesker så skal undgælde for. Det kan jeg godt forstå. Pludselig er en mand, der kommer forbi, så får han
stød, fordi der var altså en oplevelse, jeg ikke har fået ordnet med min underbevidsthed, og klar den spænding, og den ligger som en lille ulækker klump der, som generer andre mennesker. Det er bare et billede, ikke? Men så I kan godt se, hvilken betydning det har, så det er ikke noget, vi skal gå let henover. I virkeligheden ville det være rart, hvis vi kunne bruge vores astrale liv og vores drømmeliv på en mere konkret måde, og det er derfor, jeg gennemgår de her ting så omhyggeligt, fordi når man nærmer sig discipleskabets vej, så kommer der forskellige elementer frem, hvor man på en eller anden måde skal finde ud af, hvordan man kan gøre de her ting i praksis, fordi det skal gøres alt sammen. Så det skal ikke noget, man skal kimse af. Jeg forsøger ikke at gøre det mindre. Jeg viser jer bare, hvor hulen svært det er. Fordi vi står over for et stort problem. Men der viser sig løsninger, der viser sig muligheder, og det med at arbejde gennem drømmen, det vil være den dårligste af mulighederne. Der kommer meget mere bevidste muligheder. Der kommer en vis gennemsigtighed i bevidstheden, som gør det lidt lettere efterhånden. Og nu har vi så fået en vidunderlig ting, der hedder sjælsterapi ind, hvor der pludselig bliver nogle chancer for at komme i det på en meget effektiv måde. Sjælsterapien er jo en af hierarkiets primære forløsningsmetoder i dag frem mod Kristi genkomst. Det ved jeg ikke, om I er klar over. Den er jo givet af Mester Rakusi, civilisationens herre igennem Shadowclans. Den stammer derfra. Det var mig, der fandt den i sin tid i The Nature of the Soul. Den der sætning, man siger. Er I klar over, det er en magisk formular? Sjælsterapien. Sjælens lys kastes ned i redskaberne for at åbenbare og rense og forædle det, der karmisk set er klart. Det bliver frem med lyset i henhold til guddommelig lov og orden. Jeg holder mig på afstand, men jeg tager blot. Den sætning, som kommer igennem Mester Rakusi fra Kristus, og er et af de vigtigste forløsende instrumenter for hele mennesket, når det kommer til stykket, fordi det kan udføres i store grupper. Det vil det ende med at blive. Vi er på vej til at forberede det, vi kalder roadshows. Roadshows, hvor terapeuterne kører rundt i landet, og så bliver der ordnet forskellige gruppescener rundt omkring. Det kan være en hel gymnastiksal fuld af mennesker, hvor man kan hjælpe dem ind i det der. Socialterapi har en virkelig storslået fremtid foran sig. Og der er et bud på, der kan I se, hvad hierarkiet gør i det øjeblik, at vi nærmer os en masse løft af hele menneskets bevidsthed, som er nødvendig frem til Kristi genkomst. Vi er nødt til at hæve niveauet. Så giver det en esoterisk lære, som rummer nogle informationer, som gør det mulighed for at forløse millioner af menneskers bevidsthed på meget kort tid, som er meget mere effektivt og meget bedre end at gå ind i drømmetydning. Så derfor siger jeg, at drømmetydning ville være det dårligste, at det bedste ville være at finde en eller anden form for effektiv sjælsterapi-metode af en eller anden art. Det behøver ikke være lige præcis den, men nu er den altså givet, og vi har fået at vide, at det mantra, der ligger der, er direkte magisk mantra. Så i det øjeblik, man har sin trekant med sjælen og underbevidstheden, og jeg er i pandecentret og siger den der, så sker der et eller andet elektrisk, som gør, at sjælen er med, og ashrammen er med, og alt, hvad der er med, de karmiske instanser er også på en eller anden måde med. Og så er det muligt at finde det, der karmisk set er klar til at komme frem i lyset, ikke? Og det kan være en stor klump af alle mulige ting, der bliver suget ind, og det er så karmisk klar og bliver trukket op i overensstemmelse med guddommelig lov og orden. Og så arbejder man med det, så får man tilbagefald næste dag og tilbagefald næste dag. Så en eller anden dag, så vinder man den kamp, og så er man faktisk renset op for det, og så laver man sjælsterapi igen, og så er der noget andet, der kommer frem, fordi nu er det klar til at komme frem i lyset. Jeg ved ikke, om I kender det med inkarnationer. Nogle inkarnationer kan man få at vide, nogle inkarnationer kan nogle mennesker huske, men i nogle tilfælde, så får man at vide, at den er ikke klar endnu. Jeg ved ikke, om I kender det fænomen, at vi er ude for det. Jeg selv var ude for, jeg spurgte om nogle ting, og så fik jeg at vide, Nolo, ingen besked her, den er ikke klar endnu. Og det vil sige, at der står noget i vejen, der er nogle andre lag, før jeg kan få lov til at komme ind til den inkarnation. Ikke? Og jeg var ikke styret af den store guddommelige uro eller noget andet. Det var simpelthen nysgerrighed. Jeg vil godt vide noget om nogle ting, som hang sammen med noget andet. Og der var altså lukket af, fordi den var ikke klar til at komme frem. Så det, der siges i sætningen, åbenbare renser forældre, det der karmisk set er klar til at blive bragt frem i lyset. Det er en meget konkret ting, der siges på den måde, og man overlader det til sjælen at afgøre, hvad der er klar til at komme frem. Det er ikke noget, vi selv regner ud med vores personlige bevidsthed. Jeg siger de her ting for at gøre opmærksom på, hvilke redskaber vi har i dag, men det er med de ting, ligesom der med alle andre ting. Der skal bankes på døren, før der bliver lukket op. Bed, og der skal gives jer bank, og der skal lukkes op, som der står. Det er et spørgsmål om invokation og evakuation, og hvis jeg aldrig nogensinde beder, så bliver der heller aldrig lukket op. Så jeg er nødt til at finde ud af, hvordan jeg kan påkalde de der ting, hvis jeg føler, at I som disciple er klar til det. For der er ikke nogen, der kommer hen og tager jeres skuldrene og siger, ved du hvad, skulle du ikke prøve sådan og sådan. Det er der aldrig nogen, der gør. Det må man ikke. Det er loven om den frie vilje. Så på et eller andet tidspunkt skal I være klar over, at I kommer selv til at bestemme, og I kommer selv til at styre. Det er jo der jeres initiativ ligger. Det er der, jeres frie vilje ligger. Så ingen vil gøre det for jer. Men i det øjeblik, I banker, så vil I blive forbavset, når døren bliver lukket op og ser, hvor meget der egentlig kan gives, når jeg har bedt om det.
Og så vil det så være op til de højere magter og de indre magter og terapeuten at afgøre, i hvad målestok det så kan blive. Men det vil være en målestok, som fordi det er sjælen, vil være afstemt fuldstændig lige præcist efter dagsformen og dagssituationen og det, der er klar til at blive frem i lyset. Og når tingene så langsomt bliver forædlet og bliver opløst i lyset, trukket op i en højere frekvens osv., så vil der være noget andet, der kan komme frem næste gang. Så begynder hele, undskyld udtrykket, spytbakken, frygteligt udtryk, ikke? Og komme frem, og langsomt kommer små detaljer frem, og efterhånden så får man fat. For vi skal jo igennem det. Og hånden på hjertet, 4. indvielse, hvornår er det? På tirsdag? Det er nok for tidligt, men det er slet ikke så langt fremme, som I tror. Det går stærkt i vores dage. Hvis I finder en grupperelation eller noget andet, så går det meget, meget stærkt. 4. indvielse er ikke ude af syne for den eneste af jer, der sidder herinde. Det håber I er klar over. Det her er ikke et forsøg på at prakke et eller andet på. Husk på, første og anden indvielse er der virkelig mange mennesker, der har, og der er også de fleste af jer, der sidder herinde, har givetvis en eller anden grad af indvielse. Jeg vil overhovedet ikke udtale mig, hvad der vil ledes. Og afstanden fra, lad os bare tage første indvielse frem til 4. indvielse, er jo et ganske kort antal inkarnationer i forhold til de mange, mange tusind, der ligger bagved. I er virkelig hen, hvor kurven rejser sig stejlt, fordi allerede bare det at have første indvielse udruster jeg med et buddhisk legeme og giver jer en mulighed for en dyb indre intuition, som jeg aldrig nogensinde har været i nærheden af før. Og I vil arbejde hurtigt frem imod anden indvielse, som er den sværeste at tage relativt. Men der kommer atma ind, og viljestyrken kommer ind, og ved 3. indvielse kommer den monadiske kontakt. Så vi snakker i virkeligheden et overskueligt antal inkarnationer for alle de mennesker, som alvorligt og seriøst går ind i den og forstår, hvad den handler om, og forstår, at den giver jer redskaber og metoder og tanker, som virkelig kan forvandle jeres liv på ganske kort tid. Og det gælder om for jer, det er at finde ud af, hvad skal I præcis gøre i den her inkarnation for at forberede den næste inkarnation? Og hvad skal I gøre i den for at forberede den næste inkarnation? Hvis I gør det og bruger den hjælp, der kan komme fra den esoteriske lærer og fra de terapeuter og mennesker, der beskæftiger sig med den, så forstår den mere af den, end I selv gør, så kan I afkorte den tid fantastisk. Det er helt utroligt, hvad der kan nås i vores dage. Særligt hvis jeg finder en slags grupperelation, en indbygget grupperelation, som det fungerer i, fordi man løfter i flok. Og den synergi, der udvikles i en gruppe, ligger langt over summen af individernes energi. Det skal I også vide. Jeg indskyder det bare her, fordi de her ting, hvor det her bliver alvor, og alle de underbevidste ting skal opløses, det ligger lige om ørerne. Altså det er slet ikke langt ude i fremtiden. Det er noget, I allerede kan begynde at forestille jer plane her, og meget vil afhænger af, hvordan I visualiserer de ting, hvilken grad af realisme der er i det, og sådan nogle ting. Meget afhænger af, hvordan I går til det, og hvordan. Det er ikke alting, jeg kan sige, men jeg kan i hvert fald sige, at meget afhænger af, hvordan I går til det nu, og hvordan I planlægger de ting. Og det er slet ikke nogen fjern fremtid, vil jeg sige for jer. Selvom det var 10 eller 20 inkarnationer, det er jo ingenting i forhold til de mange tusinder, I har været igennem før, vel? Så prøv at tænke over det en gang. Så de her underbevidste faktorer, alt det vi har snakket om med drømme her, det er altså nogle ting, som på en eller anden måde banker på. Drømme er bare ikke specielt den bedste måde at gøre det på, især ikke i dag, hvor vi har fået andre metoder, som er suverænt meget bedre og klare. Men det er de ting, der har ligget i beskæftigelse med drømme i den gamle atlantiske videnskab, der var drømmen det centrale element, af hele drømmetydningen stammer virkelig derfra. Og mange af de terapeuter i dag, som genopdager drømme og laver store systemer, for eksempel Jes Bertelsen i Jylland, som har lavet et stort arbejde på det område her. Det han har gjort, det er, at han har genopdaget de gamle atlantiske metoder, hvor det var den primære form for psykoterapi, det var drømmetydning og den slags ting, fordi vi havde en menneskehed, som ikke havde et intellekt, som var i stand til selv at fortolke og forstå, og derfor blev ført igennem nogle drømmetydnings. Det er det, der kommer frem igen, der står i meget af det moderne drømmelitteratur. Det betyder jo, at det er en fantastisk ting, at det bliver genopdaget, men det betyder også, at det ikke er aktuelt for det moderne menneske i den form. Det skal have en anden form. Ja, nogle spørgsmål til det? Så vil vi afslutte det her område hurtigt og straks kaste os over vores frokost. Og det vil vi afslutte med, det er begrebet forudsigelser. Drømmeoplevelser vil ofte have et element af forudsigelser af bestemte grunde, som jeg skal prøve at fortælle jer. For i den natlige tilstand vil man være inde i tankeformernes verden. De fleste tankeformer er jo astromentale, fordi det er noget, vi tænker, og det formes på mentalplanet, men det er som regel også noget, hvor vi har et eller andet følelsesmæssigt koblet til, så derfor kan tankeformerne operere på begge planer, og derfor ser mennesker også deres tankeformer, selvom de kun kommer ind på astralplanet. Det håber I er klar over, det er alt sammen børnelærdom.
Det er bare sådan, at i det øjeblik, at man kan iagttage en begivenhed og en hændelse eller et eller andet på mentalplanet, så vil man se hændelsen eller begivenhed i dens fulde dybde. Det vil sige, at vi vil ikke alene se ting, vi vil også se dens konsekvenser. Så det vil sige, at man ser en hændelse, som er en årsag, så ser man også virkningen, som er dens konsekvenser. For virkningen af en årsag er jo bare konsekvensen. Du gør sådan der, jamen så sker der det. Ja, det ved jeg godt, og så videre, ikke? Han slår ham, jamen så slår han dig, ikke? Årsag og virkning er den samme ting, men det er ikke den samme ting af tid og rum. Årsagen er sket, men virkningen er ikke sket endnu. Men den mentale plan forsvinder den forskel på grund af de 5 dimensioner og tidsdimensionen, der fuldstændig fordamper i den situation. Så når man kommer derind, spiller det ikke nogen rolle, at der er i den fysiske dimension er en tidslig forskel mellem årsag og virkning, fordi det er den samme ting. Virkningen er en konsekvens af årsagen og fremgår på mentalplanet. Forstår I det? Fuldstændig. Det er den almindelige forklaring på almindelige forudsigelser. Det vil sige, at kommer man ind i den dimension, så ser man ikke kun årsager, man ser også virkningerne. Men når man så trækker det ned i den fysiske verden, så har man set noget, der ikke er sket endnu. Og det hedder en forudsigelse, ikke? Det er det, man normalt hedder en forudsigelse. Og da vi inkarnerer med en masse karmiske årsager, som har nogle bestemte karmiske virkninger, så er det nogle ting, som man kan stille ind på astrologisk, eller som mediale mennesker kan se noget af, selvom det var længe før det sker. Og for mennesker, som ikke har den store viljestyrke, og det gælder jo desværre størstedelen af menneskeheden, så er det ting, der vil ske med usvigelig sikkerhed. De har slet ikke kraften til at lave om på det. Det er mønstre, der skal afvikles, fordi de skal lære noget af det, og selve det karmiske spænding skal udløses, så det vil ske næsten så sikkert som armen i kirken, kan man sige. Og hvis man kan iagttage det clairvoyant, eller medialt, eller astrologisk, eller ved nomologi, eller hvordan pokker man vil komme ind til de hemmeligheder, så vil der ligge en masse virkninger af årsager, der er medfødte, som i virkeligheden alle sammen er forudsigelser. Og det vil ske næsten med usvigelig sikkerhed. Det er den bedste, klart den bedste og mest selvfølgelige forklaring på, hvad forudsigelser egentlig er. Så man kan sige, det er ikke ting, der er sket. Så det er ikke fordi, man krydser tidens flod og går ind og ser på ting, der er sket. Det er ting, der endnu ikke er sket, men det er ting, der vil ske med al ønskelig tydelighed. Og da man ser den slags ting i billedrækker med personer og farver og tøj og alting på, så virker det, som om det er sket. Forstår I det? Og det er det, der er så svært at forklare for andre mennesker. For tænk på, hvor meget man skal forklare dem for at komme ind og fortælle. Hvordan kan det være? I jeres branche, der kan man forudsige alle mulige ting. Så hvordan kan det være? Ikke? Så siger jeg, ja, hvis jeg skal forklare det, så skal du tage en uges ferie. Så skal jeg forklare det, og så kommer i morgen kl. 8, ikke? Så begynder vi. Så det er fuldstændig umuligt at håndtere, man kan overhovedet ikke, for det indbygger, hele den esoteriske lærer indbygger det svar, men for jer, der er gået på skolen, er det ikke noget som helst problem. Den går rent ind med det samme, og I kan pludselig se, jamen selvfølgelig, der ligger en masse ting på ret i en menneske, som er forudsigelse, fordi det vil ske med usvigelig sikkerhed, og det sker også på et bestemt tidspunkt, og Letbitter siger, det er ligesom om det ligger som nogle små sprængladninger, og så pludselig slår lynet ned igennem det, og så sker der altså. Et er, at man skal møde sin elskede, som man skal giftes med, at der skal være de børn, og de karmiske regnskaber. Men hvem ved det, når man er 14 år gammel, ikke? Men det ligger derinde som en lille tækkende bombe, og så lige pludselig der ved den rigtige tidspunkt, 21-22 års alder, så mit favoritsted, Vindfanget, indgang i magasin, Vindfanget for Kongens Nytår, så står hun der. Bum! Og så siger Letbitter, så siger lynet derinde, slår det ned igennem hele auraen. Det er hende, ja, og der er ikke nogen tvivl om det. Og så kommer miraklet. Endelig er der en, der føler det samme, hvor hun ved det også. Det er den samme bombe, der har ligget henne. Og så har vi den der film, 2 mennesker mødes, sød musik opstår. Så har vi altså sukkerviolinerne, de lyserøde strenge, ikke? Altså, jordplæs og majplæs. Det sagde jeg ikke. Det du taler om der, ikke? Det er jo sådan noget, der ligger latent. Det er noget, der ligger et eller andet sted i baghovedet. Ja. Ja. En duft, en lyd, et eller andet. Det er en tankeform, der kommer til stykke. Yes. Det gør det. Og det vil ske, og det skal ske, fordi der er så meget, der afhænger af det. Og det ægteskab fører til de børn, som har de egenskaber, de får de venner, de får de lærere, de får de kammerater og kolleger osv. Ud af det kommer der et eller andet kæmpemæssig historie, som vil blive helt anderledes, hvis ikke det sker lige præcis på den måde. Og der er ikke ret mange mennesker, der kan forhindre det. Det er meget mere usikkert for disciple, fordi mange af de karmiske virkninger, disciple skal ordne, det skal de gøre noget ved, og de er inkarneret for at gøre noget ved det. Nu har de kæmpet med det i så mange liv, nu skal det ske. Derfor er det meget mere usikkert for disciple, for de går altså ind og laver om. De går ind og ændrer de virkninger, som er påskrevet en bestemt årsag. Det er meningen, de skal lave dem om, men de ligger jo for pålydende. Det er ligesom aktiekurser, der stiger, ikke? Det ligger som en aktiebeholdning derinde, der har en vis værdi, fordi kursen er der, når vi bliver født, ikke? Men så stiger kursen undervejs, så er det pludselig meget mere værd, fordi disciplen bliver bevidst om det, opdager det, arbejder med det, og pludselig er det noget helt andet.
Hvis I forstår, hvad jeg mener. Så det er meget mere usikkert, når det gælder for discipler. Der kan vise sig nogle andre perspektiver. Fordi discipler er mennesker, der kan sprænge rammer når som helst, og kan pludselig i et hug, hvis de er heldige og gør en god ting, en god beslutning, så kan de pludselig tage en 3-4 inkarnationer ind og raple dem af i løbet af ganske kort tempo, hvor man på forvejen ikke kunne sige det med sikkerhed. Jeg kan for eksempel sige, at Kristus er det højst udviklede menneske, der nogensinde er produceret højere end Buddha, for Buddha individualiserede i månekæden og kom ind fra månekæden. Så han har milliarder af år, flere år på banen. Kristus var en hund i Lemurien. Altså han var et dyremenneske i Lemurien. Ikke en hund, undskyld. Han var ikke individualiseret, han individualiserede Lemurien. Og i dag er han det højst udviklede menneske, menneskeheden nogensinde har produceret, inklusive dem, der kommer fra forrige solsystem og fra månekæden osv. Nogle rigtig, rigtig gamle fyre, som har mange, mange milliarder år, hundredvis af milliarder års erfaring på banen. Og alligevel kan sådan et menneske, som var et dyremenneske i den lemuriske tid, komme frem og overhale alt og andet i den evolution, der er her. Hvordan kan det ske? Har jeg aldrig nogensinde tænkt over det? I dag er han så langt fremme, så der er ikke nogen mennesker, der bare når ham til sokkerholderne. Hele hierarkiet bakker op omkring ham. Alting handler om at få ham frem, for han er så højt hævet, for det går hurtigt, når man er oppe i de luftlag. Så han har et budskab, som tilgodeser alle mennesker og alle mester på en gang. Hvis I forestiller jer, hans udviklingskurve for Lemurien, den er her, så går den sådan op her, og ville være gået sådan op, for han har nogle gode evner, ikke? Og så når han kommer herop, så har han nogenlunde det samme niveau som Jørgensen og Petersen og hvad de hedder alle sammen for Valby, bor alle sammen i Valby, ville komme her, som det ville være normalt, hvis det udvikler sig normalt. Forestil jer så, der sker det for Kristus, at her træffer han en meget, meget, meget dygtig og god beslutning. Han er måske ikke helt bevidst om, hvad det var, men det er altså noget, der giver på det, og så siger den sådan her i stedet for. Så ændrer han udviklingsvinklen en lille smule, men når vi så kommer hen 18 millioner år efter, så er der sådan en forskel på ham og alle andre. Er det ikke rigtigt? Fordi han gjorde altså en. Der kan I se, hvad sådan en ting betyder. Jeg prøver at forklare jer, hvorfor man i en disciples liv kan gå hen og inddrage en 3-4 inkarnationer i rap og afvikle en masse karma og gøre nogle andre ting, hvis man træffer den rigtige beslutning på det rigtige tidspunkt. Og som eksempel så viser jeg en, der har gjort det for mange, mange år siden, og det betyder, at hans udviklingskurve, fordi han ændrede sin udrustning radikalt dengang, så ændrer han hele sin kurve, så den stiger meget, meget stejlere, fordi det er en helt anden mand, der udvikler sig. Og så når han kommer herud, hvor vi er i dag, så er afstanden mellem ham og alle andre enorm. Hvorfor? Fordi han var rigtig, rigtig klog dengang. Og det samme kan I alle sammen gøre fra dag til dag. I kan gå ind i jeres eget liv på en meget effektiv måde, og I kan faktisk trække alle muligt. Derfor er det ikke så fast, hvad der sker for disciple. Derfor er det sværere at afgøre, hvad virkningerne og årsager er. Fordi det er jeres opgave at afvikle dem alle sammen. Og hvis I har godt gang i det, det sker for nogle disciple, og man siger, nå, nu kan jeg da leve på mine gamle dage og lyde mit otium her på mine gamle dage. Så siger vi, jamen det karmiske er nogenlunde i orden, for det ligger som regel i familien, og nok har vi skændtes i hund og kat i mange år, men nu har vi det meget godt og sådan nogle ting. Så der er nok ikke mere af den art. Så pludselig så ramler der med ørerne på en, ikke? Hvorfor? Jamen altså, man er inde i det næste liv, så det der egentlig skulle være barndommens karma i næste liv, det begynder at falde ned med ørerne på en som 60-årig eller 70-årig eller noget andet. Det kan faktisk ske, fordi Ashram er altid interesseret i at få det afviklet så hurtigt som muligt, for hvad var nøglehovedet på discipleskabets vej? At være til rådighed for arbejdet. Og der er kun én ting, der virkelig bremser den rådighed, det er karma. Så det gælder om at få det afviklet hurtigst muligt. Det vil jeg altid være interesseret i. Og er man klar til det, er man stærk nok til det, og har man muligheden for det, har man truffet nogle gunstige beslutninger og valg på et tidligt tidspunkt, så er det muligt, at man trækker flere af de næste inkarnationer karma ned om ørerne på en. Og det er der, inkarnationen består. For i og med, at man afvikler den karma rigtigt, så vil man også udvikle de egenskaber, der hører sammen med de karmiske bånd. Og resultatet er, at man rejser sig meget hurtigere, end man ellers kunne. Og eksemplet er altså Kristus, som er gået meget hurtigt i den her evolution. Ikke? Nogle spørgsmål til det? Jeg skal da lige demonstrere for jer, at det er sandt, hvad jeg sagde om årsag og virkning på det karmiske plan, og der er samtidig en, der får en forklaring på ordet devakan, som var gådefuldt, og som står her. Der var en, der spurgte mig om ordet devakan. Ja, det er bare den mentale del af efterlivet. Devakan er et sanskrit ord for mental, eller mentalplanet. The Vacanic Plane. Han skrev en bog. Han havde først skrevet The Astral Plane, og så skrev han en bog, der skulle hedde The Mental Plane, men det kunne han ikke, for der var noget andet, der hed det. Så måtte han kalde det The Vacanic Plane. Han behøver ikke længere at høre, se, føle med individuelle begrænsede organer, sådan som man gør hernede. Og han har heller ikke denne kolossalt udvidede syns- og høresans, han har på astralplanet. Han er oppe på mentalplanet nu.
I stedet for disse oplevelser har han en helt ny og ejendommelig evne, som ikke er nogen af dem, og alligevel omfatter dem alle og meget mere. En evne, som sætter ham i stand til, når noget viser sig for ham, ikke alene at se, høre og føle det, men også straks vide alt om det indefra og ud, dets årsager, dets virkninger og dets muligheder, hvad angår dette plan og de lavere planer. Det er typisk Ledbetter. Meget omhyggeligt alt sammen. Han opdager, at for ham er det at tænke det samme som det at indse eller forstå. Der er aldrig nogen tvivl, tøven eller forsinkelse i brugen af denne højere sans. Der er ingen misforståelser. Han kan ikke blive bedraget eller vildledt af en ydre fremtræden, for andre menneskers tanker og følelser ligger som en åben bog for ham på dette plan. vil lægge mærke til, årsager og virkninger, og det hele ligger i selve det nuværende tankeform, man oplever i den dimension, og kan man trække den erindring ned, så har man regulære forudsigelser. Som eksempel i en anden bog giver han 2 eksempler på et menneske. Det er nøjagtigt det samme, clairvoyante mennesker gør. De går ind og ser i auraen disse latente tankeformer, der ligger, og så kan de også se virkningen af en ting, og så kan de forudsige ting. Og hvis det er et menneske uden alt for stor viljestyrke, så er det noget, der vil ske med usvigelig sikkerhed, og så kommer man 30 år efter og siger, hvordan kunne du vide det? Det kunne jeg læse ud af din aura, ikke? Hodgson siger, at man kan ligefrem se spor af ansigter, der vil dukke op i livet, som ligesom svæver rundt, hvis I kan forestille det. Han er også en af de mest uhyrlige clairvoyante mennesker, der har været overhovedet. Spor af ansigter, der er, og så viser det sig, at det er den mand, der kommer frem, når den der karmiske årsag skal virke sig osv. Så kommer han til at virke som en arbejdsgiver. Han skaffer dig det job, som gør, at du køber de penge, så kan I købe det hus, og så vil naboen vise sig at være, og hans søn vil så lege med jeres søn, og så lige pludselig osv. så rejser de til Amerika. Så jeg giver 2 eksempler. Det var en mand, som gennem automatskrift havde muligheden for at komme frem til forudsigelser. Han har altså en god medhjælper på astralplaner, og jeg giver jer 2 eksempler på, hvordan det her fungerer, og viser jer, at forudsigelserne under ingen af situationerne i virkeligheden er ting, der er sket og ses for en tidløs dimension, men det er ting, som sandsynligvis vil ske. Han sidder og skriver om en ven, det er begge 2 kvinder, så det er en kvindeglad mand, han har. Han skriver en situation om en veninde har, altså en kvindelig ven, han har, og han opdager, at hun på et tidspunkt, hun holder foredrag, og så kommer hun pludselig til et foredrag, og der er ikke en eneste tilhører, der er fuldstændig top. Der har prøvet noget lignende tilsvarende på nogle få gange. Jeg har prøvet en gang i Malmø, hvor jeg kom ind i et lokale, vi havde lejet til 100 mennesker, så kom der svenskere. Og vi prøvede forgæves at spørge, om ikke de dog var interesseret i at gå hjem igen, så vi kunne droppe det her for. Nej, for den ene havde kørt 60 kilometer. Hun havde kørt 60 kilometer frem og 60 kilometer tilbage. Nå, ja, så hun skal høre det foredrag, hun har betalt for. Og den ene sad dernede, og så efter spredningsloven, så sad den anden der. I ved selv, det er, I kan se i en togkupé, når toget kører. Hvis der er en, der sidder derinde, så kan I sige med matematisk sikkerhed, hvor den næste sætter sig. Ikke? Størst mulig afstand. Jeg har engang været ude for at sidde helt alene i en togkupé, og så kom der en mand ind, og jeg tænkte, jamen, han sætter sig efter spredningsloven, der er ikke noget problem. I det hele taget er der jo ikke noget problem, der kommer en anden mand ind. Men så pludselig så vendte han ryggen til, og så begyndte han at bakke ind. Jeg tænkte, hvad sker der her? Og så bakker han ind, og så satte han sig ned ved siden af mig. Og jeg vil lige ved at sige til ham, min gode mand, spredningsloven. Og så lidt begyndte han at snøvle på sit fuldemandsprog. Jeg skulle have hans livshistorie, det var derfor. Men han var godt klar over, at han kunne ikke bare stile hen og sætte sig ned og kigge mig i øjnene. Så han var nødt til ligesom, så kom baglæns til, nå, sidder der nogen der ved siden af. Nå, det var meget undskyld. Sådan gjorde han. Men i hvert fald, den her dame oplevede det, som ikke engang jeg har prøvet, at der slet ikke var nogen. Ved den lejlighed i Malmø, der bad de 2 kvinder, selvfølgelig kvinder begge 2, om at sætte sig heroppe, både 60 km den anden. Så de sad ved siden af hinanden, og så holdt jeg et foredrag for dem. Og med godt humør, og vi fik kaffe og basser bagefter. Det var der nogen, der sørgede for det. Det glæder vi os alle sammen til, ikke? Så vi frem til. Ligesom vi nu glæder os til forelsen, ikke? Men der kom ikke et øje til det foredrag der. Og ham den automatskrift, de kender godt den automatskrift, det er en mand, der sætter sig med en blyant, og så lader han en ånd føre hånden, og han aner ikke, hvad han skriver. Og så han historien, og så henvendte sig. Næste gang han mødte dem, så siger han, det var sgu da synd for dig, det foredrag der. Hvorfor noget, siger hun. Ja, der kom ikke et øje. Hvad mener du? Der kommer der altid mennesker til mine foredrag. Så var det ikke sket endnu. Han havde set noget, der ikke var sket endnu. Han kiggede et mærkeligt mand. Hun vidste godt, at han var underlig, men altså så underlig som det der.
Så gik det ikke ret mange dage, så skete det. Og pludselig stod hun til et foredrag, der var ikke et øje, jeg måtte gå hjem. Og så kom jeg selvfølgelig til at tænke på det der, ikke? Og så spørger jeg lidt Peter, hvorfor? Hvad er der sket? Hvad er meningen med det her? Jo, hendes jeg har oplevet, at det ville ske, for det ligger i den måde, begivenhederne udvikler sig på. Det kan man se. De mennesker, der skulle have været, der kommer af forskellige grunde ikke, så der er helt tomt. Og så for at spare sig selv for den skuffelse, der er, så forsøger hun at fortælle sin fysiske person, at det der foredrag kommer altså ikke nogen. Skal ikke blive alt for skuffet. Vi kan ikke vinde dem alle sammen. Nogle af dem tager vi, og det bliver den, ikke? Men da hun ikke kan få kontakt med sin egen person, så går hun igennem det mediale mennesker og siger, så kan hun få vide på den måde. Det fik hun ganske rigtigt også, men hun troede ikke på det, så hun kom til at opleve det for fuld udblæsning alligevel. Men det er formentlig det, der er grunden til, at det overhovedet sker. Så der er ikke en eller anden dyb psykologisk betydning. Det er bare en almindelig ting. Hvordan kan jeg som sjæl spare min personlighed for det chok? For det er selvfølgelig et ambitiøst menneske, der meget nødig vil have, at der ingen mennesker kommer. Så hvordan kan jeg tage lidt af brøden af? Jamen, jeg kan gå igennem ham med automatskriften, og så får han det ind der, og så kan han fortælle det, og så videre. Men det hjælper altså ikke, for hun troede ikke på ham. Så kommer der en anden situation. Læg mærke til, at det er ikke noget, der er sket, men det er noget, der vil ske med usvigelig sikkerhed. Men det er ikke sket, vel? Det er en fremtidig ting stadigvæk. Gode gamle fremtid er stadigvæk gode gamle fremtid, som er karakteristisk ved ikke at være sket endnu. Den anden situation er anderledes, det er, han får det billede ned, eller får de billeder ned, om et menneske, også en kvindelig bekendt han har, womanizer, som fortæller, at hun vil møde en bekendt, den kvinde vil møde en bekendt, som vil foreslå hende nogle transaktioner, der virker sunde og rigtige. Økonomiske transaktioner, der virker sunde og rigtige. Og hun går ind i dem, og det bliver katastrofalt for hendes sparepenge. Så meddelelsen er, lad være med at gøre det. Og så sker det samme, at han møder den pågældende dame, så siger han, det er sørme ked af. Det har været hårdt for dig at miste alle dine penge. Og så siger han, hvad taler du om, mand? Tag dig sammen, der er der ikke sket noget med mine sparepenge. Det er simpelthen ikke sket endnu, vel? Det vil ske, og hun har alle sine sparepenge stadigvæk. Men så går der ikke ret mange dage, så kommer den der bekendte og foreslår nogle transaktioner, og så siger han, Gud fader, hvor varm det var det, han fortalte. Og så siger hun nej. Så hun afbryder fremtiden, hun siger nej, og den bekendte bliver meget sur, for det er altså noget, der er meget sikkert, og det havde jeg regnet med, og dig havde jeg netop sat min lid til, og det kan du ikke være bekendt, og hvad skal jeg så videre? Jeg er ked af det, men altså, nej. Hun undgår det, og der sker ingenting, så hun går altså ind og laver om, fordi hun er blevet advaret den anden vej. Og det er formentlig det, der sker her, at sjælen eller andre har været interesseret i at advare hende, måske fordi de der sparepenge skal gå til børnene eller børnebørnene eller noget andet. Et eller andet ligger der, et helt almindeligt ting, ikke et eller andet dybt freudiansk, dybt psykologisk aspekt, men en almindelig advarsel. Så her har jeg et lille indblik ind i forudsigelser, som egentlig bare består i at læse virkningerne til årsager, som allerede er der på forhånd, kan man sige. Ingen af tingene er sket, men det vil ske med næsten usvigelig sikkerhed, medmindre man altså griber ind i det på den meget avancerede måde, at man har en clairvoyant til at fortælle en, hvad der vil ske, og man så tror så meget på det, at man lader være med det, og så sker det ikke alligevel. Det er nogenlunde, hvad vi har om drømme. Jeg har en lille ting til sidst, som er sådan lidt typisk teosofisk i det. Det har stor betydning, hvad vi oplever om natten, hvad de sidste tanker er før indslumringen. For det viser sig, at kragesøger med, der vil være en magnetisk tiltrækning mellem de tankeformer, vi har i vores bevidsthed, når vi falder i søvn, og så de tankeformer, vi tiltrækker os, når vi kommer over på astralplanet. Så derfor anbefaler man, og det er jo derfor, man altid snakker om at læse et lille stykke af Johannes evangeliet om aftenen eller noget, når man ligger om aftenen med hænderne over dynen og læser Johannes evangeliet, fordi så de ting, man så mærker og møder første gang, man kommer op på astralplanet, de vil være sådan lidt mere stuerende, end hvad de måske muligvis kunne have været, hvis man var overladt til en anden situation. Så det er en anbefaling, der kommer. Jeg vil ikke sige, jeg vil selv meget nødig efterleve det i alle detaljer, for det gør livet meget besværligt, og man kan godt få en lidt hysterisk. Men det er rart at vide det, ikke? Fordi det er noget, man kan bruge rationelt, hvis man for eksempel har brug for sin energi, har brug for at blive inspireret, har brug for at køre på højeste gear, så er der forskellige ting, man kan gøre for at sørge for, at man næste dag er på mærkerne. Et er at få nok søvn, for eksempel. Sove tidligt. Noget andet er at spise noget, som bliver fordøjet og væk, så man er klar til det. Og noget tredje er altså
og ligge med hænderne over dynen og læse Johannes evangeliet, inden man falder i søvn, eller noget andet spændende, så vil man være på mærkerne næste dag, hvis man har brug for det. Og det er en af de ting, jeg synes er det allerbedste ved discipleskabet, det er, at man skal ikke blive slave af alle de ting. Man skal ikke påføre sig selv nogle ting, man ikke kan, fordi man ikke kan stå distancen, for så lever man et liv, hvor man går fra nederlag til nederlag, og det er ikke meningen, at den åndelige udviklingsvej skal blive surt. Men det giver os nogle redskaber, som ingen andre mennesker er i stand til at få fat i, før de også tager sig den ulejlighed at sætte sig ind i den esoteriske lære. Det giver os nogle redskaber, så vi kan styre vores liv intelligent, og vi kan komme med vores indsats i de situationer, hvor det er nødvendigt, og hvor vi skal bruge den. For eksempel er der jo hele det problem med seksualitet, som er så vanskeligt at styre, især for yngre mennesker. Og der er ikke noget som helst fy ved det. Esoterisk set er det en vidunderlig ting, som bringer mennesker dejligt sammen, men det forbruger en masse energi. Så det, der er interessant at vide for disciplen, som jeg fortalte før, jeg minder bare om det, fordi det er et eksempel på det, vi snakker om, det er, at man kan sørge for, i de situationer, man skal op til eksamen, eller har brug for kreativ energi, så ved vi, at den kreative energi, vi bruger i sakralcentret, er den samme på en højere oktav op i halscentret, og vi kan sublimere noget af det, når vi har brug for det. Så står I over for en vanskelig eksamensopgave eller noget andet, så sørg for, at I bruger så lidt sakral energi som muligt i den periode, og forsøg at sublimere det, så vil I have et større kreativt overskud den dag I sidder til eksamen. Det ved I med 100% sikkerhed, fordi det er en esoterisk lovmæssig. Forstår hvad jeg siger? Det her er en af de vigtigste måder, hvordan yngre mennesker kan klare sig som disciple, for de skal jo altså fungere gennem sakralcentret, ellers dør menneskeheden. Ellers kan avancerede disciple jo ikke inkarnere. Der skal leves et dejligt liv med en dejlig kone og mand, og få nogle dejlige børn, fordi det er vigtigt for planen. Men spørgsmålet er timing. Hvornår det ene, og hvornår det andet. Og man styrer sit liv på den måde. Det er den måde, jeg ser den esoteriske udviklingslære på. At den giver os de regler, der sørger for, at vi kan optimere de muligheder, vi har. Men den stiller ikke krav om en form for skænhellig sjættestråle, abstrakt fanatisme, som i virkeligheden er urealistisk og upraktisk og gør, at vi lever fra nederlag til nederlag. Det er ikke meningen med det. Men man kan gøre det på en meget rationel måde. Jeg kan godt fortælle jer, at der er fanden til forskel. Der er fanden til forskel på, om man kender de regler og kan forberede sig selv og udnytte de okkulte love, så får man meget mere ud af de ting, der er, og man får mange flere erfaringer ud af det, og man kommer meget hurtigere frem mod sit mål. Men man går ikke ind i en form for skænhellig fanatisme, hvor man ikke skelner mellem stort og småt, og bare siger nej til alting, for der er ikke noget værre end mennesker, der siger nej til alting. Det kender I godt, ikke? Rigtige sjælstrålfanatikere, der har 25 munkeinkarnationer bag sig, og bare står og siger nej til det hele. Hvad er din mening? Nej. Skal vi ved med at have samme stråle altid? Sjælstråle, ja. Ikke altid. Vi skifter. Hvis vi har en sekundær stråle som sjælstråle, men det kommer næste weekend, så skifter man, når man nærmer sig tredje indvielse af hensyn til monaden og det permanente atomer. Men ellers så har man, ja. Men ikke personlighed, det skifter jo, og lægerne skifter. Så jeg vil bare her til sidst illustrere med noget, vi alle sammen kender, sådan som jeg opfatter den okkulte udviklingsvej og de metoder og teknikker, vi får. Brug dem på en omsorgsfuld og en eftertænksom måde, rationel måde, men lad være med at gøre jeres liv til et helvede. En af de vigtigste egenskaber, disciple bør have, det er munterhed. Smittende munterhed. I bør sørge for, at hvis ikke I er det i forvejen, at I er muntre over for jeres omgivelser, for det smitter andre mennesker, det giver en lethed. Der er ikke noget at være bange for. Livet er evigt, det er sjælen, Kristus kommer osv. Lad nu være med at rynke brynene og rende rundt. Vær muntre og glade, have en lille optimistisk bemærkning til de mennesker, I møder, også selvom det ikke er naturligt for jer, og sørg for at smitte af på den måde, og det kan man ikke, hvis man bliver en rynkebryn fanatiker. Så kan man ikke, så bliver man en evig pegefinger, der render rundt, og hvem gider høre på en åndssvag pegefinger, der tror Mr. Know-it-all, som det hedder på engelsk, ikke? Det er den mest rationelle måde at gribe det her an på, synes jeg. At bruge reglerne optimalt, når det er nødvendigt, og så være et menneske indimellem, fordi I lever sammen med mennesker, og skal også være en menneske, men være det på en god måde, selvfølgelig. Det var drømmen. Så fik jeg en drømmestart på det næste emne, ikke?